en statsminister kan per lov ikke være magtfuldkommen. Det kan faktisk ikke lade sig gøre. Hvis der kommer en borgerlig regering efter næste valg, så er den jo hverken mere eller mindre magtfuld, end den her regering er. Regeringen kan ikke gøre noget, uden at Folketinget er med, og der er et flertal i Folketinget. Det er det ene. Så der er noget i matematikken i hele den her diskussion, der faktisk ikke helt holder. Altså, fordi en regering kan ikke gøre ret meget selv. Sådan er vores demokrati. Men magtfuldkommenheden er på en eller anden måde endt med at gå meget på din person. Jeg tror, det blev sagt 14 dage efter, jeg var tiltrådt. Der blev det sagt første gang. Så må ikke også, der har været en rimelig klar strategi med det. Altså, det er jo noget. Hvordan har du det med ordet? Jamen, altså, jeg vil sige, flere ting. Altså, det ene er, at jeg er ikke bange for magten. Altså, hvis du er bange for magten, så skal du ikke være statsminister. Du skal ikke være statsminister for din egen skyld. Du er her for landets skyld. Det er et land, du har for øje i alt, hvad du gør. Så det er det ene. Og det andet er, at jeg har ville bruge magten til noget. Det har jeg ikke lagt skjul på noget tidspunkt, fordi jeg synes, der har været en tendens, ikke alene i Danmark, men i en række vestlige samfund, at politikere ikke har levet op til deres egne løfter. Altså, man går i valgkamp og lover en masse, og så siger man bagefter, det kunne ikke lade sig gøre. Og så vil jeg ikke være, fordi det tror jeg ødelægger vores demokrati. Men irriterer ordet dig? Eller embracer du det? Altså, det kan ikke, altså det kan simpelthen ikke nytte noget, at vi bilder hinanden ind, at vi hellere vil have en magtesløs statsminister, end en, der bruger magten til noget. Men der er jo også forskel på magt og magtfuldkommenhed. Jeg vil hellere have, du kalder mig magtfuldkommen i min nekrolog, end magtesløs. Jeg synes ikke, det er fedt at blive kaldt magtfuldkommen. Jeg synes også, noget af det simpelthen er noget vrøvl, fordi jeg er det ikke. En statsminister kan per lov ikke være magtfuldkommen. Det kan faktisk ikke lade sig gøre. Er du magtfuldkommen? Nej, det er jeg ikke. Og tallene taler jo for sig selv. Altså, vi har lavet mere end 300 aftaler, og 9 ud af 10 af dem har været brede. Der er ikke nogen af de beslutninger, vi har truffet. Men det kommer vel ikke ud af det blå, at der er så mange, der siger det? Der er aldrig noget, der kommer ud af det blå. Og der er mange interesser i politik. Og derfor er det nok heller ikke helt forkert at sige, at det nok også har været en strategi at få sagt ordet så mange gange, så du også ender med at sige det i dag. Trives du egentlig med at være den mest magtfulde person i Danmark? Jeg ved ikke altid, om jeg... Altså, det er jo ikke sådan, jeg vågner om morgenen og tænker, at jeg er den mest magtfulde, fordi... Men det er du. Det at være statsminister er også en svær opgave, og der er mange svære spørgsmål i vores tid. Men hvis det, du sådan tænker på, det er, kan jeg fungere i det at have magt? Ja, det kan jeg godt, ellers så skulle jeg heller ikke være statsminister. Altså, det bliver man jo også nødt til at være ærlig at sige, at en statsminister, der ikke vil magten eller tør bruge magten, er jo magtesløs. Og det er der ikke nogen i landet, der kan bruge til noget. Hvis I nu ender med at tabe valget, kan du så fortsætte som formand? Ja, selvfølgelig.